så der, det er Minecraft.dk her med Daniel og Pau, også kaldet Dex. Mester Dex Gaming på YouTube, ikke? Ja, og jeg hedder Daniel Does Minecraft her, man. Ja. Ja, det er Daniel. Ja, det er mig. Jeg er så flot. Og hvis i den her episode mine frames kommer til at ligge af helvedes til, så er det fordi, efter jeg har fået min iPhone, så skal jeg bruge iTunes og sådan noget, og så har jeg der en hel masse lort for det, jeg ikke lige orkede at fjerne. Altså, jeg er Samsung med, altså, jeg har også et stort på en computer, som jeg ikke har fjernet endnu. Så, ja. Ja, jeg ved ikke. Mads, Ja. når vi når til en sump, ikke også? Mm. Man skal gerne lave en suppe. Ja. Ja. Noget suppe. Og til alle jer derude, hvis der er over, hvordan fuck vi kan tæve alting med vores fest, så er det fordi der er MCMMO på den her server. Ja. Du ved, Og, vi tæver alting. Mads, jeg vil nok den første swampy. Den første hvad? Swampy. Kræften selv var en swampy. Det Jeg er i gang med at skaffe træ. Ja. mit Gør jeg træ! Nej, du stjal i din tart. Ja. Min kører! Du skal ikke køre, det er selvkørende, det er dyrplageri. Ja, jeg kan godt lide det der. Min hånd, den skader bare mere, end hvis jeg for eksempel slår dem med et fucking træ. Altså, jeg er pænt sikker på, at det vil gøre mere, om det bliver slået af en fucking træstamme end ens hånd. Kan du have ret i. Der er noget kul i der. Og på min video, der kommer til at være Jeg har ikke link nogen til... pickaxe, så kan det op, og jeg fætter det her træ med min bøf. Ja. Altså i min video, hvis I gider kigge ned, altså hvis I lige ruller en tand ned, så i beskrivelsen kommer der til at både være til texture pack, deres kanaler og alt. Musik og... Hey, Pau. Altså vi bruger Hvad for en texture pack bruger du? specs på Dcraft. Lige nu. Ja, Tech der på Immortality, han bruger specs 512 gange 512. Det var en ret vild opløsning. Ja, yeah. Fuldstændig. Filmer han også til YouTube? Nej, eller? han filmer Okay. ikke. Ikke være bedre i det. Jeg prøver at se Jeg den der tror- kode, der er det yngre. Altså, Den hvis er en du dame. skal... Dame. Forresten, jeg har lige lavet crafting table, så er det hernede. Okay. Daniel, jeg har lige fundet en hundekode, den har et ymer. Den har et ymer, så det er en hundeko. En ordentlig hundeko. Du kan ikke rigtig sige en hanko, fordi en hanko det er en tyr. Så, nå. Hvad så, Daniel, din handko? Det lyder bare underligt. Hanko. Det lyder helvede til. Jeg synes det er sjovt det der med kul og diamanter og det der. Altså det er bare inde i en sten. Hvordan kan det være at du skal bruge en bedre pickaxe til at hakke det? Du hakker jo bare stenen og så får du tingene derinde i. Ja. Det er vel Minecraft logik. Det er sådan der hvis du hakkede i virkeligheden. Ja, Altså hvis Sten, du hakkede du i får virkeligheden sværd. en sten med hånden, så er jeg pænt sikker på, så vil du bare få stenen, fordi så tager du den bare op. Forhold til hvis du har en mega skarp pickaxe, så vil stenen bare gå fuldstændig i stykker. Altså. Og til jer på min kanal, Wow, super mining! I har sikkert set... Daniel, salg lige dit svær. Har jeg tvær. Og sådan. Og til jer på min kanal, I har sikkert set, at jeg har skiftet skins mange gange, men nu har jeg egentlig fået lavet mit eget, så I ser. Jeg har lige et spørgsmål. Hvorfor laver du et svær til os, hvis vi er MCMMO på? Du ved godt, en fist skader mere end et træs, eller både træ og sten. Ja, ja. Daniel. Det her, det er let's play. Vi starter helt på bunden. Ah, okay. Fuck, er det med det at gøre? Headshot, ja. Ja. Okay. Daniel. Ja, ham kender jeg. Mads har også lige formindsket sine plugins til 5 plugins eller sådan noget. Og da kæft, mand. Wow. Okay, Slog du mig lige? til alle jer der, men I må altså subscribe til ham, fordi han er så klog. Du skal slå til mig? Nej, du slog til mig. Hallo, I skal ikke slå hinanden igen, små børn. Siger du, mand, jeg skulle da den ældste i det her opkald. Du kan selv være en lille barn. At lille barn. Pau, du er på alder med ham. Og hvad så, han er en lille barn. Hvad, skal vi slå os ind i bjerget eller sådan noget for natten? Yeah. Ja, jeg tænker måske, vi finder et kæmpe bjerg og bygger... Der er lige her, altså det, jeg ved ikke, vi kan jo ligesom, det gør jeg altid slået sådan en lejr for natten.
Ja. Jamen for helvede, Dan, du er bare mega klog. Det ved jeg godt. Det er ikke noget nyt, Pau. Og ligesom mig og Dan, vi sagde i vores Roblox video, altså hvis I ikke kan tåle mit banner, så hold jer væk. Ja, det er altså... Så lav en standardbeskrivelse, hvor der står advarsel, og så voldsom sprogbrug. Advarsel, vi banner. Nej, bare voldsom sprogbrug. Der er et spider lige ude foran bjerget. Og en skilseren. Au, for helvede. Jeg drukner også nu. Og ja, Dan, prøv at se hernede, Dan. Dan, prøv at se dernede, Dan. Hey. Jeg er lige i gang med at hakke Hvor er det I her. henne? Dan, Jeg prøv er lige at helt komme sikker herud. på, at mine seere godt gider at kigge på, at jeg hakker kul. Dan, prøv lige at komme her, jeg har noget mega. Prøv at se ned på det, ved det der træ, der er sådan 4 creepers. Ja. Jeg kan noget Hvor nakker. er I henne? Hvorfor du er henne, så? Jamen, jeg er over, hvor crafting table står. Okay, så kommer vi derhen. Jeg er over for... Daniel. Jeg var alt for doven til at løbe derhen for at få crafting table, Men så det er jeg lavede ikke. bare nyt. Men Dan, jeg kan ikke sprinte. Jeg mangler mad. Au. Det gør jeg også. Jeg går lige herhen, og så, fordi jeg har bøffer på mig. Så jeg går herhen, lige laver en lille lejr, og så steger vi nogle bøffer. Ja, jeg magter det sgu ikke, John. Altså, der er sådan et skelet af en edderkop, der er efter mig, altså. John. Jeg magter det sgu ikke, altså. De kommer. De kommer. Hallo, Pau, gå væk. Gå derud. Jeg er i gang med noget her. Skriv med dig, Pau. De kommer. Lorte zombie! Det er en zombie. Au, for helvede! Hey! Hey! Jeg sagde det Der jo, går Dan. ind med dig. Au, for helvede! Hey, Pau, jeg tror, han blev skudt. Jeg kommer til undsætning. Så hurtigt jeg kan, så længe jeg kun går, eller løber, eller edderkop. Au. Men jeg holder øje med dig. Hvad så sker der for dig? Væk. Jeg kan ikke se dig. Jeg tager lige noget for med. Ej, Se mit svær. Se mit svær, det var så smukt. Det var så smukt. Mit svær, ej hvor er det smukt. Jeg har også et stykke læder. Daniel, mangler du et stykke læder? Ej, hvordan? Daniel, har du brug for et stykke læder? Jeg kan ikke commands. Nej, jeg har 9 stykker lavet, men bare kom med det. Lav lige en dør her, eller sådan noget. Jeg går ud og henter... Kom herind med jer. Nej, er vores jeg lille lige hul. nødt til- Pause det crafting table. Okay. Hallo? Mads, kom herind. Jeg kommer lige om lidt. Jeg er lige i gang med at nakke en zombie. En zombie. Ja, man. Godt det der, man. Du kan sige zombie. En zombie. En zombie? Ja, en zombiebane. En zombie. Total charge i zombiebanen, var det? I fik total charge. Jeg graver mig op i et træ. Flyt dig! Zombie. Jeg graver mig op i et træ. Jeg har altså brug for mad. Ja, Jeg har et det er- stykke zombiekød. Swampekød. Ja, og lige om lidt så koger jeg nogle bøffer. Creeper! Au, for helvede. Eller par du rører dem med. Jeg har puttet 2 bøffer ind. Okay. Jeg orker så ikke at sætte det her lige, så jeg putter det bare ind. Okay, jeg gav dig en ordre på ikke at røre det. Hvad fuck gør du? Du tager bøffen. Nej. Jeg så dig tage den. Der var ikke nogen, der så det. Jeg var henne i furnace på det tidspunkt. Hey, vent, jeg redder Mads. Nej, jeg hey! Lad nu være, jeg var i gang med at grave mig op i et træ. Du var oppe Kan du i ikke træet. forstå det? Kan du ikke forstå, at jeg godt kan lide at grave mig op i træer? Hvordan vil du grave op i et træ? Dagen, vi har ondt af Mads. Han Han er for forever alone, mand. han var sådan totalt lidt skør. Daniel, Mads, jeg kommer og underholder dig lidt. Jeg er lige her, vil du have en fjer? Nej, har du en svamp? Har du 2 svampe? Så kan jeg lave en Har du suppe. en svamp? Fuck. Ja, vi har brug for noget suppe. Jeg elsker suppe. Især en grønstuet grønærtsuppe. Okay. Jeg ved Eller ikke, nogen, der har et svær. mig. Giv mig det lige. Se, man, jeg blev rød. Prøv at se. Se Daniel, han Hvor er der er blevet Mario. rød, mand. Se Daniel, han er Mario. Hvad? Daniel, Hej Mario med det røde udstyr, der var langt ned.
Den røde Mario. Se, jeg har ekstra healing til mig sige. Se. Ja, til mig sige. Der fejler du jo at putte bandage på alligevel. Ja, hvorfor? Hvem brænder den rotten flesh? Det var mig. Why? Unarmed skill. You're unarmed. Så noget jern herinde. Swampier. Nej, der er i hvert fald en zombie. Hvad så zombie? Der er Swampy. Nej, zombie. Min frames bliver dræbt nu, mand. Au! Dø. Der var så et skelet. Hold da, jeg fik lige en seed ud. Ah, spider jockey. Ja, der er spider jockey efter mig. Og den enderman. Spider jockey. Den er der. Ja, for helvede. Daniel dør! Woo! Woo! Jeg nakkede den. Jeg nakkede den. Au. Mads, for helvede, mand. Den bliver lidt nede for helvede. Du larmer sgu lidt. Ja. Ja, men det Jeg fik 2 pile. Hallo, er nogen af jer, der faktisk ved, hvor meget vi har optaget? jeg er også lige glad. Jeg tror, vi Jeg har synes, det er meget sjovt, men altså på en måde er vi stadig kan starte videoen, men fuck laver vi? Vi banner helvede. Ja, for helvede. Altså, hvis teenager ikke kunne bande. Der er ingen ting på, hvordan verden har været, hvis teenager ikke kunne bande. Jeg må sige, at det ville være mere fredelig. Ja, men altså også nederen. Måske. Daniel, hvorfor jeg skal se MMO en gang imellem, når man miner. Daniel, har du noget kul? Jeg er i gang med at hakke noget. Jeg har brug for lidt kul, altså. Jeg har brug for at lave en touch. Bare en touch. Der er kul i furnace. Okay, jeg laver lige en touch. Paul, hvis du vil ned i den der hule der, ikke også? Skal vi bare bygge op af det bjerg, der er lige der? Nej, lad os udforske det. Vi skal Jeg synes, det mest spændende i survival let's play, ikke også? Det er faktisk, når man render rundt og udforsker. Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, det er mere spændende. Ja, for helvede, altså, det er det jo også. En enderman, jeg kigger ikke på dig. Okay, vent. Paul, hvor mange steaks har du? Ellers slap af. Der må ikke spawn nogen. Der må ikke spawn en swampy. Der var ikke engang spawn noget, hvis det kun var én touch. Daniel, kig lige bag ved mig, om der er monstre med mig. Der var en creeper før. Den er så stoppet. Swampy er ikke spawn her. Simpelthen ulovligt. Hallo, tag dig lige sammen, Paul. Sådan der, så er der sat torsdags. Prøv at se, det er derfor, jeg aldrig giver dig touches. Jamen, jeg er også for nu af, så må du ikke røre kul, Paul. Det må du ikke. Jamen, for helvede, jeg var en lille legevaren. Fat det nu. Ej, hvad fuck har puttet rotten flesh? Au, hallo. Hey, jeg havde kun et halvt liv, din bøs. Undskyld. Det var ikke med vilje. Skal jeg hævne dig? Nej. Nej, jeg skal bare have mine ting. Jeg har et sværd. Mine ting. Giv mig mit sværd og min pickaxe. Okay, værsgo. Ja. Se så for alle de touches tilbage, så lad os så komme videre. Hvad med det der kød, du har derinde? Der er ikke mere. Okay, vent. Paul, giv mig lige alle dine steaks. Der er ikke nogen steaks. Jeg deler det lige op her. Jeg har ikke nogen steaks, jeg har kun 2. Mads? Hvad? Har du noget steak? Værsgo. Nej, men jeg hørte en enderman. Nej. Vent lidt. Hey, Mads! Au for helvede, der er en enderman ude for den. For helvede, Mads. Den er med at være en pivskid. Jamen, den slår hårdt. Nej, den gør jo ikke. Bare stå efter bækkene. Undskyld, du gav mig kød, så skal jeg nok lade være med at slå. Okay. Hvor er du, Enderman? Hvor skal du spille flap over for mine venner? Der er 2. Der er 4 kød. Den her vej. Det er i orden, min ven. Jeg har ikke noget svær for helvede. Og hvad så? Brug din hånd. Ja, men for helvede, det er i orden. Skader mere. Der har vist været en creeper forbi der. Ja. Ja, det har det. Tror du det? Ja. Dan, har du hørt, hvad vi skal bygge i den her survival? Ved du hvad du skal bygge? Græskar, tag græskerne! Jeg skal bygge sådan en der, som jeg også byggede, som de har så bygget på i mod... Hvad så, man? Hvad så, friends? Hvad så, dude? Hvad så dejligt det? Hey, Mads, vidste du, at græskar faktisk er mere sjældent end diamanter? Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Det er det.
Altså, Det er nørdeviden, det der af for helvede. nej, faktisk ikke, du ved. Au! Jeg har bare søgt det op. Men også, for eksempel, hvis du har en X-ray mod på, ikke også? Du kan se, hvor mange diamanter der rent faktisk er. Altså, det er bare Ja. pænt Du mange. overser dem, det er fordi du overser dem. Ja, nemlig. Det er fordi, du Jeg husker, jeg spillede med en af mine venner, der hedder Simon, og en anden, jeg mødte på en server, der hed Karl, ikke også? Kaj. Hed han Kai? Nej, Karl. Nå, Vi var en okay. lille Ja, bag- jeg skulle lige til at spørge, hvor Andreas var henne. Ej, han hedder altså Karl, ikke Kai. Okay. En fair nok. Ellers er jeg meget sej, jeg hed Kai. Ej, altså med... Andrea. Altså, man kan også sige, du har altså også et fjollet navn. Der er ikke særlig mange, der hedder Mads. Du hedder Pau, Mads. Ja, der vil jeg altså også give Mads ret. Jeg er pænt sikker på, at der er flere, der hedder Mads, end der er folk, der hedder Pau. Hallo, alle sammen, sut lige en gang. Hallo, prøv at høre. Jeg lige sut lige en gang. Ah! Der røg du på, Mads. Der er jern! Ja. Au. Jeg holder jern for os. Jeg har Ja. allerede jern på grunden. Der vent. Daniel, jeg spillede lidt singleplay i dag her, ikke også? Ja. Starter ind. Så graver jeg bare lige sådan en mine for at have kul. Det er lige sådan, at jeg kommer ned til Cobblestone, så møder jeg en dungeon. Ej, lige snart du kommer ned til Cobblestone. Mærkeligt, hva'? Ja, nemlig. Fordi Altså- det er jo slet ikke fordi, at Cobblestone, det betyder, at der er en dungeon. Ej, altså, der var også... på et tidspunkt, så sad jeg og spillede med en af mine venner. Så han, prøv at se, der er nogen, der har været her. Der er Cobblestone, så jeg prøver at have gennem det. Det er en dungeon! Jeg har nok til 1,5 seng. Og nok til at lave halvanden seng. Ja. Det er Pau, han får den halve. Jeg har det fint med at sove på gulvet. Jeg vil så på gulvet. Næ. Kræfter man ligge i Så seng vil jeg sammen have med den Mads. halvanden. Men kræfter man ligge i seng sammen med Mads. Au! Nej, jeg skal ikke lige med... Ja, for helvede, Daniel. Daniel, du er bare misundelig, fordi du ikke kan få noget. Hvad fuck kan du få, som jeg ikke kan få? Det vil jeg ikke, for helvede, altså. Daniel. Kom her. Hey, Pau. Har du nyt Forever Alone dag? Altså, den har faktisk fået ret Forever Alone, fordi der er bare slet ikke nogen, der vil være sammen med mig, bortset fra min ven. Altså. Ja. Det var en... Hallo, jeg snakkede der med Emilie i går, ikke også? Ja. Hendes date aflyst i går. Shit! Jeg har en halv liv Daniel, tilbage. jeg har nok til 3 senge. Nå, okay, fint så. Jeg vil to af dem bag. Jeg vil gerne sove på gulvet. Okay, fair nok. Så kan jeg få 2. hey, hvem skal jeg invitere så? Emilie. Nå, okay. Hun har været Forever Alone for helvede. Ja. Ej Emilie, hvis du ser det her, det håber jeg tror jeg selvfølgelig, du gør vel. Hvis du Nej, jeg sender hende en link til videoen. det du skal gøre, ikke også Emilie, så har jeg virkelig ondt af dig. Og der er en svamp, nu mangler kun rød svamp, så er jeg klar til at lave en suppe. Jeg er næsten død, mand. Der er et skelet, for helvede. Au. Hallo. Lige et øjeblik. Hallo. Det er for meget, du siger det samme over hele tiden. Hallo. Ej, jeg dør! Au, jeg døde. Ja. Daniel, no! Ej, hvad lidt. Ja, det her, det fikser jeg. Ja. Boom. Nå. Jeg nåede det ikke. Jeg nåede TP først. Lol, Daniel, skelettet havde et græskerhoved på. Ej, sej. Ej, det der skal du gøre på en video og se, Daniel. Hvis det rører græskarret. Daniel, hvor er du henne? Og ikke brug Det er nede i TP. en hule. Nede i Eller en jeg hule kommer nu, sammen Mads. med Mads. Men, han har kigget bagud, Mads. Mads, jeg kan se dig. Hallo, Mads. Herind. Ja, for helvede, altså Mads, du er også bare helt vildt. For helvede, Mads. Der er endnu en svamp. Ah! Svamp til min søn. Hvorfor er der så mange zombies? Og nu er der også Er der et en skelet her. zombie? Jeg troede, det hed en svamp i dagen. Hvorfor har du oversat alt det her jern på helvede, altså? Hvad for Spørger noget? jeg sammen på helvede. Altså, jeg er jo klar over, hvor meget værd jern er. Det er mere værd, det er mere sjældent end mineraler. Ja. Ja, for helvede. For Jeg er helvede. lige... Hallo? Er der nogen af jer, der har crafting table? Jeg har brug for en ny pickaxe. Gik lige i stykker. Ja, for Det helvede. bliver meget lidt. Pau, kom med dit crafting table. Jeg har ikke noget crafting table. Du er 2 crafting table.
Det satte jeg op i hulen. Som os. Det satte vi Har så op du i et stykke træ på dig? Bare et? Ja. Okay, giv mig Jeg har 23 planker. Ja. Jeg skal bare lige have en. Jeg må du henne. For helvede altså. Det var der. Og så, vand. Ja, den var en der. Jeg er i mine bukser. Uhammet, jamen, Daniel. Jamen, Hvor er det du, er det, jeg var i gang med at hakke. Jamen, Daniel, for helvede, du må. Giv mig lige en pickaxe. Ja. Daniel! Altså mig, det er stadig mig, der holder jernet. Ja. Hakker det bare. Slap af, din swampy. Hvorfor lige swampy? Jeg tror faktisk, der er flere, der kalder det en sampy end en swampy. Jeg fandt lige på swampy, godt altså. Ligesom jeg har fundet på mit skin. Fandt lige på. Men Benny One, jeg tror ikke du ser det, men hvis du gør ikke også, undskyld, jeg har fået idé for dit skin. Jeg håber du kan tilgive mig. Au. Jeg bliver Jeg så det bare på Facebook, det der med hvad nogle af mine venner for sådan synes godt om, ikke også? Ja. Og der var der ham der. Ja, det er Benny One. Har du set den der video med hans 15.000? Jeg ser jeg ikke danske YouTubers. Nej, det var præcis. Så begynder bare sådan, hvor de har lagt stemmer til hest. Det lyder mega awesome. Ja. Og sådan, oh my god, Benny One, oh my god, må jeg lukke til dig, må jeg lige smide på det over, ikke? Du ved, når du snakker engelsk, så siger du for meget oh my god. Oh my god. Jeg synes bare sådan, Daniel, bagved dig, red mig! slår den med en touch, når din hånd skader mere. Mass logik. Ja, man. Prøv at se mig og Mads, vi er ligesom GXP Gaming og Benny One, altså vi er sådan vores skin sådan. Skal vi ikke bygge her? Jeg vil lade os bygge for helvede, altså. Hvad fuck skal du så bygge? Det ved jeg sgu da ikke. Et hus. Okay, det er i orden. Daniel bygger. Se. Hey, jeg vil bygge mit eget hus. Jeg vil bygge med Daniel. Nej, hold dig væk. Du vil lave dit eget hus også. Se, så har jeg bygget et hus. Ej, Mads, det er simpelthen det grimmeste hus, jeg har set. Nej, jeg synes Stenhuset. jeg må altså indrømme, den er faktisk ret flot. Jeg må indrømme, det er nok det bedste hus, jeg Stenhus og træhus bliver slettet. Og hvis I undrer jer over, hvad det er for en server, vi er på, så får jeg det ikke at vide, for det er min. Det er privat server. Ja, så får jeg det ikke at vide, så er det min. Da fuck. Nej, for det er min. Ja, Altså, det, den I får server, ikke I vide, får hvad det. for en server det er, fordi det er jo min. Altså, hvis I gerne vil ind på den, altså der kommer IP, men I kan bare join lige så meget, I vil. Der er whitelist på, så Der I kan er bare join. whitelist. Nej, det kan de jo ligesom ikke. I kan bare join, men de kommer ikke ind i banen. Ja, de kan blive ved med at prøve at join, der sker sgu da ikke så meget. Nej. En hacker kan faktisk få sig selv ind på en whitelist. Til sidst blev I bandet for spam, nå. Hvorfor Oh er my der så God, fucking mange køer her, mand? Det er da helt utroligt. Jamen, jeg har nok til at lave 3 senge. Har du nok til at lave 3 senge? Ja, Hvad vil de 2 andre så til? Og der er uld, mand. det er mig. Hey Mads, hvad Mads. texture pack bruger du? Jeg er bare default. Nå. Min computer er for lort til at kan køre Ja, noget du andet. ved, texture packs. Du ved, bare så længe det er sådan en almindelig texture pack. Så Ja. kører det bedre end default, fordi det er stadig shaders, så en computer kan køre shaders bedre end end sådan noget. Så. I burde have Minecraft på. Er det? Prøver du den, Daniel? Nej, jeg gør sgu ikke. Jeg bruger sgu den der HD. Nå, Minecraft en texture pack en gang. Brugt. Meget. Ikke meget. Jeg tror faktisk snart, vi har filmet i en 20 minutters tid. Ja, det kan godt være. Den minder meget om default, den er bare bedre. Ja, altså det er også det, Jeg har meningen med fundet texture en kaktus. Mange Og så er der, kaktusser. Daniel, så er der mindre, der er ikke så mange firkanter inde i en blok. Altså der er ikke så mange pixels. Ej, Jeg er i en sandbiome. Kom lige herud, der er altså en skulle det her bare være sådan en udforskning. Skal vi slutte det sandbiome? Ja, der er en kaktus. Der er masser af kaktusser. Nej, det var mærkeligt, hva'? Prøv at kramme en. Nej, helst ikke. Jeg vil crack mit skin. Jeg vil gå ind i en kaktus indtil jeg dør. Nej, lad være med det. Det vil jeg godt. Og så jeg vil hoppe om på en Vi skal kramme en kaktus, inden vi stopper.
Okay, prøv at se. Har min kaktus af for helvede. Har min kaktus af for helvede. Jeg har på næsten... Ja, nu tør jeg godt at kramme den. Jeg tror ikke, den kan lide os. Ja, sådan der. Jeg tror ikke, den kan lide os. Venlig. Ej, prøv at se, skorstræk. Ja. Nej! Hvad? Men du kan ikke lukke mig ind i kaktus, de Det stikker. var det, jeg prøvede på. Det gik ikke. Jamen, Der er creeper. Ja, han har sgu vi slå. Pau! Dør du, så mister du alle dine ting, fordi du rører ind i kaktusen og smadrer. Ja! Lav noget defense af kaktus for helvede. Nej, han har sgu slå det af, eller hvad? Ja. Og for helvede, Daniel. Hey! Ikke med vilje. Ej. Ses, jeg hader dig. Ej, folkens. Ja, Jeg stopper nu. Farvel!